Hej, velkommen til Outside TV. I dag skal vi se på en brænder, der bestemt ikke er nogen nyhed, men har været på markedet i lang tid. En af grundene til, at den har været på markedet så lang tid, er, at den er enormt effektiv til at koge vand. Den koger en halv liter vand på 1 minut og 45 sekunder, og det er rekorden for alle de brændere, jeg er med her. Det gør den, fordi at den har et meget, meget specielt brænderhoved her. Den kan altså koge vandet så hurtigt, fordi den fordeler varmen på hele fladen her. Det er ikke bare sådan en lille flamme, der kommer op her i midten. Det er altså hele brænderhovedet her, der bliver oplyst af et flammehav. Det gør så også, at hele bunden af din pot her også bliver påvirket af den her varme, og derfor går det simpelthen så hurtigt. Den er stadig gaseffektiv, den bruger ikke så meget gas igen, men det er klart, at lige netop den her pot på 1,5 liter, det er for det meste til at lave vand i og koge vand i. Man kan godt lave mad i den, fordi den er altså noget bredere end nogle af de andre enkeltmandsbrændere, der er med. Den her pot vil også være nok til i hvert fald to personers frysetørrede retter, hvis man har sådan noget mad. Hele sættet her vejer 417 gram. Det er måske lidt i den høje ende bevares, men du har altså også en rigtig, rigtig stor pot med, hvor sådan en 230 grams gasdåse også kan være nede i osv. osv. Der er enormt meget ekstra udstyr til den her. Du kan få en 1,7 liter pot, der er lidt større. Så kan du få en 2,5 liter gryde, som jo er nok til 5 mennesker i hvert fald på tur. Så kan du få et hanging kit, så du kan hænge den i træ eller andet. Hvis du fx sover i hængekøje, det er rigtig, rigtig fedt, så kan du ligge der og slappe af, og så lige tage vandet til kaffen ude fra træet. Og der er sådan en coffee press, så du kan lave kaffe direkte ned i potten osv. osv. Så det er altså et gennemtænkt system, kan man sige. Sættet her kommer ikke med en pizzotænder, så det vil sige, at den skal vi altså tænde selv på en eller anden måde. Min favoritmåde at gøre det på, det er altså med et ildstål her. Og det er det, fordi at jeg kan altså tænde helt herop fra. Jeg skal ikke tæt på med en lighter, og så du ved, man får det der chok af den der gaseksplosion, der kommer, fordi der ligger gas her rundt omkring, eller en tændstik eller andet. Man kan altså gøre det på meget sikre forhold her. Men lad os da prøve at få gang i den. Den skal sådan lige stå og komme i gang og blive varm sådan på hele brænderhovedet. Så kom den, og man kan allerede se her nu, at nu er brænderhovedet altså helt ildrødt. Jeg har målt en halv liter af på siden af potten her. Også udenpå er der faktisk et målsystem, så det er jo ganske, ganske fedt. Det er også inde i. Men jeg har målt en halv liter af, og så lad os se, hvor lang tid der går, før at den koger. Der er sådan et sikkerhedssystem i brænderen her. Hvis den vælter, mens du koger noget, så slår den altså fra. Det gør den også, hvis brænderen her af en eller anden grund bliver for varm. Jeg ved ikke, hvor mange temperaturer eller hvor lang tid den skal stå og koge. Når den slår fra, så kan der altså ikke komme noget gas op igennem mere. Og så er du altså på den, hvis du sidder ude i fjeldet et eller andet sted og har langt ind til nærmeste civilisation. Derfor så, hvis du skal sådan noget, så har jeg selvfølgelig en ekstra brænder med. Det kan jo være de her 44-48 grams brændere, som du sagtens ville kunne sætte de her potter ovenpå. Ingen problem der. Det er selvfølgelig en rar sikkerhed at have, fordi hvis du sidder inde i apsis eller teltet eller et eller andet, så går der altså ikke ild i noget, hvis den vælter. Det sparer altså også skovbunden og hele skoven i øvrigt fra en skovbrand. Så en fin sikkerhed at have bygget ind i. Det samme gælder faktisk også for MSR's vindbøjler, der er det her system altså også i. Det går rimelig hurtigt, må man sige. Man skal huske, at den her, den kan du altså ikke holde på. Den bliver altså kanonvarm. Så brug håndtaget her selvfølgelig til at få den af på. Reaktoren her larmer heller ikke så meget, så ja, stille og fredeligt herude i naturen. Yes, så går det. Det som MSR virkelig vinder på, og det gælder både deres reaktor og vindbøjleren, det er altså, hvor let det er at få noget af på. Det er lejende let. Du skal ikke skrue noget som helst og finde nogle punkter osv. Du tager dem bare af og sætter på. Der er ingen degedare der, og sættet er altså fint nok stabilt. Det er ikke sådan så
den sådan lige vælter af sig selv. Det er klart, at kommer du til at ramme den, så kan grøden selvfølgelig godt falde af, men altså, ja, der må man lige passe på. Det samme gælder altså de andre. Hvis du rammer dem, så falder hele sættet jo bare. En anden meget, meget bladret ting er faktisk, at når man koger, når den varmer op her, så kommer MSR's logo altså hernede i. Det ser enormt fedt ud. Det er sådan en lille ekstra lir-ting, de har lavet. Rigtig, rigtig smukt. Men altså en hurtig og meget, meget effektiv gasbrænder her til at koge vand på. Men du kan altså også lave mad på, især hvis du køber ekstra udstyret. F.eks. den der 2,5 liter gryde, der følger med. Men det var sådan set det hele. Det er MSR's reactor. En sag, der har været på markedet i lang tid, og er en meget, meget god grund. Tusind tak, fordi du så med.